Okay. Hej alle sammen. Velkommen til i dag. Det er den 20. december. Der er 4 dage til jul. Det er fedt. Som jeg måske har nævnt, så er jeg ikke rigtig kommet i julestemning, og jeg tror det er fordi, at jeg har flyttet, og jeg har ikke fået bygget min Lego juleby, som jeg plejer, så der mangler noget. Jeg har selvfølgelig lavet de her Lego juletog, men der mangler resten, ikke? Og så kommer der en anden Lego Speedbill, som jeg også har lavet, som filmede i går. Så den skal lige have klippet, så den også kan komme ud her inden jul. Og så har jeg i dag købt Philips Hue, men de havde ikke de her light strips. Jeg skal have sådan nogle light strips her under hylden, sådan så jeg kan få noget lækkert lys, og måske også nede bag bordet. Det skal jeg lige have fundet ud af. Men dem havde de ikke, så det må lige vente lidt. Men skal vi ikke se, hvad der er i låge nummer 20? Og den er lige her. Det er ikke så svært nu, for nu er de ved at være... Nu er der alle sammen ved at være åben efterhånden. Og hvad har vi her? En snømand. Jeg må ærlig indrømme, at jeg efterhånden er begyndt at savne lidt hvid jul. Fordi det har der godt nok ikke været i lang tid. Jeg kan huske det fra da jeg var barn, at der var faktisk meget hvid jul. Så gammel er jeg nemlig. Eller der var meget hvid jul. Der var meget sne til jul. Så ja, det er lidt træls, det ikke er sådan mere. For det, jeg skal lige se om jeg kan holde dog op. Det er med at drille. Det var det irriterende. Sådan. Der var i hvert fald sne juleaften, og det er altså lidt hyggeligt, at sneen bare falder ned, eller daler ned, som man nu siger, så pænt. Så det savner jeg lidt ved jul. Hov. En meget kort arm og en meget lang arm. Sådan der. Og vi har de her to, en gren og en lille sort klods tilbage. Så det skal vi prøve at lege med til jul. Eller til, ja, juleaften faktisk. Men tusind tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide den. Hvis I kunne, det må I gerne stikke videoen et like. Det er næsten det han gør ham her, snemanden. Og ellers så må I have det fantastisk. Til vi ses igen i morgen.